Så er jeg tilbage igen. Jeg fik det affald af emballagehjul, så det er lidt mere besværligt nu, fordi man har affaldssortering, så glas og pap skal et sted, og kasser et andet sted. Der er så lidt mørkt nu, fordi jeg har ikke min lampe på det. Men jeg har jo så tøj på nu, så jeg tænkte på at... Det er jo fint vejr, det blæser, men det er fint vejr, så man kommer ud og tager den her video med, hvor jeg er ude for at lige pakke de der poser, så plejer jeg at bruge de her indtil jeg går hul i. Jeg bruger dem til flasker og sådan noget. Så, jeg kunne så også sælge flasker. Og jeg tænkte på at gå en tur ned mod Fursøen, men jeg kunne gøre det omvendt, jeg lige går forbi Lidl og køber en cola og en pose chips. Jeg har fået lidt over 3.100 kroner tilbage i varme, ja. Så kunne jeg lige gå en tur og så tage det der kamera med her. Det der pocket. Jeg kunne tage flasker med. Der er en pose flasker her med 5 i. Så kan du sikkert købe mere cola, men i hvert fald kan du købe sådan en pose chips der. Gør det, der er penge nok her. Fordi så skal jeg kunne lige tage Mastercard, så får jeg så penge tilbage også. Og der er jo så penge nok, det gør så 30 kroner, så chips er 10 kroner og flasker er. Og en cola er jo 10 kroner, så hvad skal vi tælle, så er de flasker væk også. Så er meget, meget fint vejr, og solen skinner så. Så jeg tænkte på at lige støvsuge lidt. Men der er så en masse rode videoer her, må lige vente, så jeg kommer hjem. Jeg støvsuger en klamp insekt under skrivebordet. Så er min plan for resten af 2020, der er 2 dele. Støvsuger, klamp, insekt fra min væg. Og så det her, 2 dele her på det her. JVC-nes og JVC-kamera her. Der er 2 dele her, hvor jeg fjerner affald og det her. Så havde jeg tænkt på at gå i bad, det gør jeg så ikke nu. Så kan jeg gå tur og lige have det der kamera med her. Men vi har også lige et glas cola. Nu har jeg jo tøj på og briller på, så jeg skal bare ned og have fat i min cykel. Ej, det er jo ligegyldigt hvor jeg går hen. Det er jo sådan vigtigt bare at komme ud og gå lidt jo. Så, men jeg har spist chips næsten hver dag jo sådan søndag. Det er ikke så gode dage, må lige tænke over det. Men i hvert fald, lige skal lige puste min næse. Lad os bare gå til det her tøj på, så lad os ned til Lidl og sælge de flasker, så er der cirka sådan 30 kroner. Jeg skal bare tænke på at slæbe cola med hjem. Men det der affald er så væk nu.